Jeg hedder Camilla, jeg er 41 år, og jeg bor på Midtfyn sammen med min lille familie. Vi flyttede fra København til Odense for 2 år siden, efter at jeg var ude på et uheld i min fritid, hvor jeg faldt af en hest og slog hovedet. Men jeg har en baggrund inden for hotelbranchen, hvor jeg arbejdede i mange år, både for og bag ved receptionsdisken. Og mange af de ting, man lærer, når man arbejder i en branche, hvor der er fart på, og hvor man skal have mange bolde i luften, og hvor man skal holde hovedet koldt og være sød og venlig over for folk, det kan jeg sagtens bruge i min nuværende deltidsstilling også. For det kan godt være, at det ikke går lige så stærkt, når folk skal have en kop kaffe i gårdbutikken, eller når de skal finde den økologiske pose mel med 2 kilo nede på hylden, men det hjælper stadigvæk, at man kan bevare roen og overblikket og tale venligt med at få et godt forhold til en hel masse forskellige mennesker, for jeg tror måske nok, at de mennesker, jeg møder nu, er der større varietet i, end dem jeg mødte, da jeg arbejdede på hotel. Og så vil jeg sige, at det her med, at man skal være løsningsorienteret og søge efter nye måder, det har vi jo også brugt i... Altså vi kom jo fra en lille bitte grund i København, og her har vi 2,7 hektar, som vi prøver at dyrke på en ansvarlig måde, og i god tråd med, altså i respekt for omgivelserne og for naturen, og man opdager, hvordan det hele hænger sammen, at okay, vi har høns, de spiser vores rester, så går de og piller orm op af æbleplantagen, så æblerne får færre orm, og så gøder de jorden, og samtidig har vi bier, som bestøver træerne, og i øvrigt også er godt for resten af naturen. Så der kommer sådan ligesom en større sammenhæng, som man ikke ser måske, hvis man bor inde i byen, og det hele bare kører med 100 km/t. Om det er anderledes at være kvinde og blive ramt af noget uforudset, det tror jeg faktisk det er. Fordi at jeg tror, at kvinder er rigtig slemme til, eller også, det kan også godt være en stor styrke, at holde fast i det, man kender, og altså knokle på. Og jeg tror, at kvinder i mange gange er mere pligtopfyldende, end mænd er. Og det har jeg også kæmpet en del med, fordi at man jo netop er så pligtopfyldende. Så for eksempel i starten, da jeg lige var kommet til skade, der tænker jeg skal da på arbejde. De kan jo ikke undvære mig. Det er jo vigtigt, det er jo mit job. Og derfor overanstrengte jeg mig selv fuldstændig vanvittigt. Og det kan også godt være, det er derfor, jeg har større følger i dag, end jeg måske ellers ville have haft, fordi jeg ikke lyttede efter de der signaler. Jeg skulle jo på arbejde. Fordi at vi som kvinder synes, at der er så mange krav til os, eller vi føler, at vi skal leve op til en hel masse idealer, både med angår børnepasning, og vi skal have en god karriere, vi skal også have styr på børnene, vi skal holde et perfekt hjem, men ingen kan jo. Altså erkendelsen er jo det allerførste skridt i overhovedet at komme videre. Og den ved jeg ikke, om jeg kan give nogen gode råd til, hvordan man kommer frem til. For det tog mig rigtig lang tid, som sagt. Jeg tror bare, man skal, i stedet for at fokusere på, hvilke begrænsninger det gør, om man nu lider af stress, eller om man er blevet fyret, eller hvad det nu kan være. Men lad være med at fokusere på det, man ikke kan, men i stedet for at fokusere på det, man godt kan. Og måske tage det som en billet til noget andet. Det kan være, at man har drømt om at skifte karriere fuldstændig, men ikke anede, hvad det var. Men så her får man her faktisk en mulighed for. Og nu vidste jeg ikke selv, at jeg drømte om at arbejde i en økologisk købmandsbutik, og jeg drømte om at have en lille plantage med nogle æbler, men nogle gange kan man jo pludselig opdage nogle ting, man ikke anede, man ville have. Om 10 år, altså nu har jeg jo hele tiden troet, at tilstanden ville gå over, og at jeg ville blive normal igen, og det må jeg være realistisk og tro på, at det kommer ikke til at ske. Selvom jeg gjorde det, så ville jeg stadigvæk ikke gå tilbage til et fuldtidsjob. Men nu skal man jo aldrig sige aldrig, jeg ved det ikke. Jeg håber, at vi om 10 år stadigvæk ser tilbage på den her tid som det rigtige valg, vi tog.